Du får lækker boing boing ved de nye nigga J. Nye nigga J. Se solnedgang ved de nye nigga J. Ved de nye nigga J. Vi har aldrig dårlige dage ved de nye nigga J. Følg Holger Rune ved de kommende stjerners sæsonfinale på TV2 Sport X og TV2 Play. Ved de nye nigga J.